det er Charlotte fra De Små Banditter. Nu skal jeg altså lige vise jer noget fra Bal Vinton. Hun bor i Skals, og det er, tror det er anden sæson, hun er i gang med her. Hun laver nogle rigtig, rigtig fine ting. Du ser her, hun har en blomst på i en anden stoffarve, en kjole. Og så har hun lavet leggings til, som er rigtig, rigtig smarte. Hvor hun simpelthen kombinerer farver og striber og mønstre og det hele. Hun har også lavet den her lille spændsel med en lynlås ned i, hvor hun igen har forskellige stoffer. Og den er også super sød her med leggings under. Og så har vi den her helt total forårs i gul. Rigtig, rigtig fin, og med de blå lommer med pletter på. Og hun har elastikker i ærmerne og i halsen, og det har hun faktisk på dem alle sammen. Så de sidder rigtig pæne ved halsen. Alt det her, det kan I købe på www.desmåbanditter.dk.